Ja, 14 rooms, mand. 14 rooms, det er the shit. Enig. Oh my god, hvor er jeg kedelig. Så respawner vi ikke mere, vi respawner ikke mere så. Jo. Nej, lad mig respawn med. Ved du se, jeg respawner mig selv, hva'? Yes. Det sagde mig heller ikke fair, hvis jeg skal dø på den måde. Vi starter med at respawn kl. 6.00. Jeg er enig. Der er jeg enig. 6.00, der er jeg nok også forbi det her shit her. Klokken 6.00, der begynder jeg sikkert også at give op, så... Det er lidt med dem, altså. Jamen for helvede, hvad det er også for noget at gøre mod mig? Jeg var fucking dårlig til sådan noget shit her. Ikke fair. Jeg var faktisk engang god til sådan noget her, så... Jo, du skal... skal... Tvivler meget stærkt på. Hvordan fanden er du kommet derover? Du skal snakke pænt til mig, skal du? Ellers så bliver jeg sur. Du siger, jeg er dårlig til det. Jeg har aldrig været god til det. Jeg sagde bare, du ikke var god til det. Du sagde, jeg aldrig har været god til det. Det synes jeg ikke er okay. Er du kommet derop? Det er meget. Han har slattet sig selv. Hør du efter, boy. Super, hvordan man kom derop? Han slattede sig selv, Billy. Han slattede sig selv hele vejen. Han brugte sit 18 abuse, så... Jeg har ham så at bringe mig selv. Du larmer rigtig meget, fuck, dreng. Det er dig, der larmer. Det er vores lille hemmelighed. Nej. Jo. Billy! Det er vores lille hemmelighed. Nej. Du kan få et klassegrad, du kan. Lad være, Billy. Det er ikke okay. Billy, du skal slippe ham igen. Billy, du skal slippe ham igen. Det var i hvert fald, når han er så højt op, han dør af det. Du fucking stopper den, Billy. Nej, Billy, det er ikke okay, det der. Billy, prøv at slæbe Tuma ud over, så slapper jeg blank, så han dør. Ja. Lang. Han skal dø nu. Det er dit admin, der i hvert fald, der vil sige så meget. Nej, det er ikke mig, det er faktisk Billy. Jeg stoppede efter jeg slappede 3 gange nu, altså. Det var da stadig om det lort der. Ej, det skete der. Jeg kan falde være med det, for jeg sidder med record på. Dude, jeg gjorde det 1 gang, og det gjorde ikke noget ved dig. Det er fandme vildt, der gør lort. Det der er lort, Billy. Prøv at se, hvad det sker. Fuck laver du, mand? Tag dig sammen, din lorteunge, mand. Det er det, du godt på mute for. Det er ret til at sige. Jamen, jeg kan også få du er ikke ret til at kalde ham for en lortunge. Jamen altså, det der easy. Jeg sidder og record på, det bliver bare sendt til hvem det, og så letter det. Damn, Tuma. Klask! Ja, du får ikke et kædslap. Nu dør du. Men nu bliver ikke sjovt længere. Nej, men så hop ned i vandet. Nej, du må ikke gøre sådan noget mod mig. Det var fuck. Prøv, Billy, det der bliver bare sendt til Wimp, så easy. Slap. Billy, stop. Ja, dø, Billy. Dø. Nu dør du, Billy. Skal du se, du dør? Hey, Billy. Vil du gerne se dig dø? Nej. Jeg vil godt se dig dø. Hvem vil også gerne se ham dø? Det synes jeg ikke, du skal gøre den for. Ej, hvad siger du? Skal jeg ikke skrive udtegnslag, Billy? Nej. Så du siger, jeg skal gøre det? Du må gerne gøre det på en anden måde. Så jeg må godt slappe dig med 10 HP? Nej. Du må gerne slappe mig, uden jeg mister nogen liv. Må jeg godt slappe dig med 5 HP, Billy? Det er fuck, dreng. Det gør jeg, Billy. Ja, nu har jeg fået lov, Billy. Hej, fuck, dreng. Du larmer, Klune. Ja, fuck dig. Så skal du ikke dø, Billy. Easy. Snak rundt, Klune. Ja, Global Jens. Nu dræber du bare dig selv for min skyld. Men det er noget. Klune dræb selv for lytterne. Klune dræb dig selv for min skyld. Klune dræb dig selv. Ja, hvor dygtig.